Hej og velkommen til 2 A Tutorials. Vi navner Asker, og her i weekenden der sad jeg og rådet med en intro øh, til 2 A Tutorials, altså øh, til denne kanal som vi kører i starten af hver video. Og jeg tænker eller jeg gør det af den grund, at jeg synes at det ligesom øh, sætter st standpunkter for øh, hvad for en kvalitet man kan forvente i videoen. Øh, det er mit alt bare fordi jeg synes det så lækkert ud, og jeg håber også at I synes det samme. Uh, det kan I jo meget vel bedømme ud fra et like eller dislike, om det er noget, I har lyst til at beholde. Uh, men uh, her har I en lille timelapse. Jeg er bare ikke rigtig meget humørt til at putte noget musik eller noget stil, fordi jeg tror ikke rigtig, at jeg kan finde noget, som passer til. Uh, Kender godt, men uh, det, det er ikke lige min genre. Men, uh, men I ser her uh, mig i After Effects sidde og rode med den her intro. Uh, Så hele processen, og hvis I nu sætter hastigheden ned. Så kunne det måske være muligt for jer at øh, se hvordan at øh, se alle skridtene blive gjort øh, hver for sig øh, Jeg bruger faktisk ikke genvejstaster i den her video øh, så meget Så det tror jeg faktisk ville være muligt øh, I hvert fald med Easy Ease, der er en lille undtagelse der Og det er, ja, okay det, det er irrelevant øh, Men ja, altså øh, jeg kunne selvfølgelig have lavet en tutorial på hele den her intro Men jeg tænker at det her med økser og den slags det bliver meget, meget specifikt, og jeg tror, det er det færreste, der faktisk har tænkt sig at bruge sådan noget her i deres egen intro. Så i stedet så tænker jeg, at, at hvis der er nogle dele, som I kan se, komme til at se i slutningen af videoen, hvor jeg vil afspille introen for jer, det færdige resultat, så kan I meget vel skrive sådan, om der var nogle ting, I brød, brød jer om i, i den, her, den her intro, som I godt kunne tænke at se en effekt på. For eksempel at den her tekst, den bliver synlig efterhånden. Altså den, den er ligesom kommet ud fra, fra hjørnet Igen så kan I se det i slutningen af videoen Eller om I gerne vil have den her effekt med at noget popper frem og popper tilbage Og sidst men ikke mindst så også med økserne der er ligesom bliver synlige Og så drejer, drejer, de ligesom så lidt ud Det var bare nogle eksempler på, på det jeg brugte af effekter Hvis der er nogen af det, noget af det som lyder spændende som I godt kunne tænke jer at lære Så skriv en kommentar med det i, i kommentarsektionen Og så vil jeg da meget gerne kigge på det Og lave en tutorial, øh, tutorial på det uh, Det er i hvert fald meget bedre end At vise hvordan jeg lavede min tutorial øh, Eller lave lavede min intro Fordi det er der ikke rigtig nogen grund til Tænker jeg Og det er ikke nogen grund til at jeg viser jer hvordan jeg laver det I stedet for at lave noget som sådan er lidt mere universelt Og som kan bruges i, i alle tilfælde Jeg tror jeg har no nogle rene gode indstillinger til den Til den slags Ja uh, yeah. Hvis der er noget jeg skulle sige før at introen begynder, så vil det helt klart være, at Easy Ease er et af de bedste værktøjer, øh, når man laver keyframing. Det gør nemlig at altid bliver meget mere blødt, og det er også noget det, der virkelig får det til at stå ud og se flot ud. Men øh, her kommer introen, som jeg gerne vil vise jer. Okay, I skal ikke tænke på, at, øh, at klippet her, det er taget fra, fra en tutorial, jeg tidligere har lavet. Det var ligesom bare for at vise, at den her, den her intro, eller overlay, vil jeg nærmest kalde det, øh, den, altså den, den fyld, det, den er, tager ligesom ikke tiden ud fra noget andet. Så jeg kan faktisk godt fortsætte med min video derinde og tale og det hele. Øh, det, fordi det er lidt den, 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 den mentalitet, jeg har øh, med den her intro. Det er, at den ikke skal ligesom, tage tid ud af, af resten af videoen. Men hvis I godt kunne lide den her intro og synes, det var flot, Giv den meget gerne et like. Bedøm ligesom om I synes den er god leg. Like. Måske også med en kommentar. Men ellers herfra har jeg bare at sige tak fordi I så med. Og I må have en rigtig god dag.